Hello, det er Lars. Det er den 5. modul for carbonhydrater i kemi C. Nu må sige kæde nogle kemiske egenskaber. Der skal noget spørgsmål med det samme. På brugerforløbet bores efter olie, naturgas, blanding i meget forskellige forbindelser efter bearbejdet. Yes. Hvilke forbindelser bruges som brændstof i biler? Der har vi benzin og diesel, hvor benzin består af 4-12 kulstofatomer, og diesel består af 8-21. Så der er lidt flere kulstofatomer i diesel, hvilket gør K-punkt lidt højere. Det er ikke så relevant. I benzin er der en vigtig del, der hedder 2,2,4 trimetylpentan i, som er meget brændbar i nærheden af oxygen. Men hvis vi kigger lidt på formlen her, for at finde ud af, hvor brændbar det egentlig er, det her benzin, så har vi, den generelle formel for benzin, det er sådan gennemsnit af de 4-12 kulstofatomer. Så der har vi C8H18. Og når man forbrænder carbonhydrater, så bliver der brugt ilt, og der bliver produceret CO2 og vand. Den her reaktion er ikke afstemt, så det vil jeg starte med at gøre. Jeg skal 16 til her, 18 til her, 2 til her, og 25 til her. Jeg kunne også godt have sagt 12,5, men jeg kan bedre lige rundt op, fordi det giver ikke nogen mening at have et halvt i O2. Så det vil sige, for hver 2 molekyler benzin bliver forbrændt 25 iltmolekyler samtidig. Så hvis vi går ned til diesel og sorterer den også, så vil vi afsnit den ligning her, og der er 2 her, det vil sige, det bliver 24 her, og 46 her, og 94 her. Hurtig hovedregning. Og det vi så kan se per 2 dieselmolekyler her, der bliver der forbrændt 94 iltmolekyler, som er ret meget mere i forhold til benzin. Så derfor er benzin mere brændbar end diesel. Så næste spørgsmål: forklar, hvad en fuldstændig og ufuldstændig forbrænding er. Ændre forbruget af dioxygen. O2. En fuldstændig forbrænding er, når reaktionen forløber til den sidste reaktant er forbrændt i produktet. Det vil sige, i vores tilfælde, hvis vi skal inddrage O2 her, så hvis vi har de her 2 C12H23 her, og vi så kun havde 50 ilt, så vil der være et underskud af ilt og et overskud af vores carbonhydrat, og vil efterlade nogle reaktanter, som ikke er blevet reageret med endnu. Og det kalder man en ufuldstændig forbrænding. Og en fuldstændig forbrænding, der er det lige præcis de 94. Så der bliver overført lige meget. Så det er sådan et svar. Plastik består af carbonhydrater. Hvilke typer, og hvordan fremstilles plastik? Lad os starte med hvilken type plastik vi har. Jeg vælger at gøre det med PVC. Og det ser sådan her ud på køleformel og på strukturformel. Det hedder polyvinylklorid. Det er sådan hvad den type der er. Så det er en kloretan, hvis man skal have endnu flere måder at beskrive det på.
Hvordan fremstilles plastik? Det fremstilles af råolie og naturgas hovedsageligt. Der er også nogle flere stoffer i, men hovedsageligt råolie og naturgas. Hvis et eksempel omtale reaktionstypen vi bruger for eksempler. Ja, hvis vi kigger på den her, så kan vi, altså, når plastik brænder, eller PVC brænder, så afgiver det CO2, vand og klorgas. Og det giver så den her form. Nu vil jeg ligesom kopiere den over. Den er så afsnit med det samme. Og der kan vi se, at der bliver brugt 9 ozonmolekyler, så det er forholdsvis brændbart. Og det giver det her klorgas her, i modsætning til benzin. Og det var så afslutningen på mit mundtlige fremlæg. Vi ses næste gang. Hej!